Kom med mig ud og fisk, makreller og fladfisk. Se med, det bliver mega fedt. Den er tung. Hold da kæft. Nu skal vi fange nogle fladfisk. Jeg har sat vægt på, så vi kan se det. Så har jeg sat perler med på. Ja, det skal vi godt. Mit GoPro gad altså ikke lige at virke, men i alt fangede vi 3 makreller, 11 fladfisk og 1 torsk. Her kommer der lige nogle billeder. Så der er ikke så meget mere andet end at sige en tak for at I så med, og husk at like og subscribe.